Ja, kan jeg have mikrofon på, eller kan I bare høre mig? Vi kan godt høre dig. Vi kan høre dig. Okay. Det er meget fint. Grunden til, at jeg faktisk valgte netop den her sang, eller indstillede til, øvrigheden, at den her sang blev sunget, var at den er faktisk skrevet til en grundlovsfest i 1873. Og 1873 kan synes at være et år, ligesom alle mulige andre, men det er faktisk så relativt interessant med det år, netop med hensyn til grundlovsfesterne, at det var det sidste år, hvor man holdt dem politisk samlet. Det vil sige, at da der ikke endnu var kommet en politisk splittelse, som gjorde, at de politiske partier holdt grundlovsfester hver for sig. Og hvorfor er det så navnlig interessant i forbindelse med det foredrag, jeg skal holde? Det er det, fordi at mit udgangspunkt for de ting, jeg har lavet, har været det forfatningshistoriske. Jeg har skrevet PhD-afhandling om godsejernes forhold til demokratiet, eller det konstitutionelle monarki, i 1800-tallet og sådan op til omkring første verdenskrig. Og det der er så interessant netop ved den forfatningshistoriske vinkel er, at forfatninger er langt mere end bare et retsligt dokument. Det er langt mere end bare paragrafer, der skal overholdes. Det er her, at den enkelte stats sjæl kommer til udtryk. Det er her, at den ramme defineres, hvorudfra at et givet styre skal efterleves. Og det er mit udgangspunkt i den her forbindelse og tage igennem mange af de forfatningsmæssige indretninger, som vi i tidens løb har fået, men ikke ud fra et retshistorisk vinkel. Men hvad skal vi kalde det, sådan en identitetshistorisk vinkel? Hvad siger det så om den udvikling, der er sket i Danmark fra at vi var enevældet til vi blev et parlamentarisk demokrati? Og jeg vil starte i et lidt andet hjørne, jeg har taget et citat med fra fra den bog, jeg i hvert fald mener burde danne grundlag for enhver form for sund historisk videnskab, men som desværre efterhånden er ved at blive glemt. Den hedder The Big Interpretation of History af Herbert Butterfield, som blev skrevet i 1931. Og det man skal forestille sig på det tidspunkt, det er altså, at man i England er nået til et sted, hvor at man har parlamentarisk demokrati. Man har sågar haft en socialdemokratisk eller en Labour-premierminister. På det her tidspunkt er man gået meget i liberal retning, og det er noget, man også som historiker betragter udefra. Og Herbert Butterfields frustration kommer i det, at historiefremstillingen, den britiske historiefremstilling, er en stor omgang af det er sådan en ivrig fremmarch imod det liberale demokrati. Altså det er en ensrettet vej, hvor man vandrer direkte imod det liberale demokrati. Det liberale demokrati var målet, og hver eneste skridt på historiens vej skal ses som sådan, altså ses som en vandring i den retning. Og som jeg også har givet udtryk for i min overskrift, så mener jeg ikke, at det er rigtigt, at man kan se historien på den måde. Fordi i det øjeblik, man står i en given situation som politiker eller som filosof, eller hvad det er, så er det, man betragter. Så er det ikke, om man er progressiv eller reaktionær, er netop formet af den enkelte situation, som man står i. Og den progressive på et tidspunkt får ikke nødvendigvis ret senere, men det er historien, der giver ham ret. Men det, Herbert Butterfield, han skriver i den her, det er real, ja, undskyld, hvis der er meget lys, men real historical understanding is not achieved by the subordination of the past to the present,
but rather by our making the past our present and attempting to see life with the eyes of another century than our own. Så det vil altså sige, at det man skal gøre som historiker, hvis man gerne vil være superhistoriker, er, at man er nødt til at slette alt, hvad der ligger efter. Ikke tage udgangspunkt i ens egen tid, men tage udgangspunkt i den tid, man skriver. Forfatningsmæssigt så giver det mening at starte i Danmark med i Danmarks såvel som Europa med Napoleonskrigen. Som en stor tysk historiker skrev i hans Magnus Opus, så am Anfang war Napoleon. Den 1800-tallet begynder med Napoleon og kan ikke tænkes uden Napoleon. Og navnligt faktisk i det øvrige Europa. Man har haft en tendens til at overse, måske også på grund af det nationale traume, at Napoleon fik gjorde, at vi mistede Norge. Men Napoleon formede Europa, fordi det var med Napoleon, at det store indtog af forfatninger, de spredte sig. Det var med Napoleons store hærs indtagelse af Europa, at Europa blev et kontinent, hvor der var forfatninger, der klargjorde magtforhold. Napoleon han blev fjernet, og hvad der derefter, der var det, man forsøgte. Det var at skabe en eller anden form for, altså fra staternes side, at forsøge at skabe en eller anden form for ro, en eller anden form for reaktion, en eller anden form for restaurering af den ro, der var før den franske revolution. Det gik ikke. Men i hvert fald så kan man se i dansk sammenhæng en meget, meget høj grad af... Kan I se noget som helst? Ja, det er godt at se det. Men det er meget fint. Det her er Eckersbergs Søjlerne-producerum, eller noget lignende. Altså, det er godt, det der er indholdet af. Det udtrykker faktisk rigtig, rigtig mange ting af det, der kommer til at præge malerkunsten. Både sådan de næste årti efter, at det her det lavet i en af de første årtier i 1800-tallet. Og så, men også noget, der kommer til at sådan sætte sig varige spor. Det her, for det første, så kan man sige, ligesom nationalromantikerne, som vi så vender tilbage til, det er sådan ligesom det lange spor i det her, så har Eckersberg fiflet rimelig voldsomt med det her billede. Man kan se, altså for de af os, der har været her, eller for de af os, der har set en souvenir af Colosseum, så vil man vide, at Colosseum er rundt. Det er der ikke noget, der tyder på i den her. Det kunne lige så være en viadukt eller sådan noget. Det er Colosseum. Ovenikøbet, så er der nogen, der mener, at på baggrund af, altså hvis man kigger på de der forskellige perspektivelementer, så vender det muligvis ovenikøbet den anden vej, og så går det jo helt galt. Men i hvert fald, det var en tendens, som man begyndte man gik i dialog med det her motiv, som man lavede, og det er egentlig sådan, hvad man nu kan kalde det, altså fifleri, eller photoshopping, eller hvad vi nu skal sige, det er. Men det her billede, det dækker også over noget andet, og det er begejstringen for det klassiske. Og det er måske i virkeligheden i højere grad set i den her skulptur af Thorvaldsen. Det er Lord Byron, som sidder på en søjle. Ikke vil vide det, så var nemt Lord Byron sig frivilligt til at kæmpe i den græske uafhængighedskrig i 1820'erne. Det gik ikke så godt, han døde 4 måneder efter. Men ikke desto mindre, så viser den, at for det første, at de her nationale bølger, de var begyndt
Men stadigvæk, så var det her på et kulturelt plan. Det her, det var fordi, at det var grækerne, der ville løsrive sig. Og det skabte sådan en stor europæisk bevægelse, fordi at så kunne man komme over det traume, som der var sket i 1453, netop med tyrkernes indtog i Konstantinopel og videre. Og den indtagelse man kan. Men altså, man havde den der store begejstring for det hellenistiske, og det holdt man sig til. Og det er derfor, at den græske revolution er en af de første nationale. Den franske revolution, den amerikanske revolution, er begge to afledt af idéer. Det var netop den dikotomi, der blev lavet under Korsgaards oplæg. Det her med, at der er nogle nationer, der opstår på den måde, at de opstår på baggrund af en idé. Det er den franske og den amerikanske. Mens at andre nationer, de opstår ved, at man kigger tilbage og sådan finder en eller anden form for historisk fællesskab. Og den græske var afgjort en revolution, der var ledt af kig tilbage. Der er der netop det her med guldalderen. Ikke bare det her med filosoferne, men også hele det østromerske rige. Og navnet sådan den evige stræben efter at få Konstantinopel tilbage, som du så ikke lykkes. Lykkes endnu i hvert fald. Men Grækenland skulle de stadigvæk tale om Konstantinopel som byen. Det er meget, meget voldsomt efter 550 år. Men det er altså på den måde, at de her nationale bevægelser, de sådan for alvor begynder. I Danmark sker der det, at man, da det så virkelig griber om sig i omkring 1830, i Frankrig og i navnet i Belgien, som det var så løst fra Nederlandet, bliver kongens regering pålagt og etablerer en stænderforsamling, om ikke andet så i hvert fald for Holsten, som er det tyske hertugdømmerne, som er medlem af det tyske forbund. Og i Wienerfreden, der står, at der skal oprettes stænderforsamlinger for de her forskellige forbundslande. Frederik den 6., uden at være decideret sådan, overhovedet at være demokratisk myt, så kan han godt se bøvlet med det her, han kan godt se revolutionspotentialet ved kun at give Holsten en stænderforsamling, uden at give alle andre. Så det han gør, det er, at han etablerer en stænderforsamling i... det er altså ikke galt billigt, altså, det er bare lige forhøjstrummet til. Det han gør er at etablere stænderforsamlinger fire steder i Monarkiet. En i Roskilde, en i Viborg, en i Slesvig by for hertugdømmet med Slesvig, og så en i... i Holsten. De fleste vil måske synes, at det er bemærkelsesværdigt, at det er sådan en byer, at der bliver valgt. Altså, hvorfor ligger den i Roskilde ikke i København? Hvorfor ligger den ikke i Aarhus i stedet for Viborg? Hvorfor ligger den ikke i Kiel i stedet for Itzehoe, for eksempel? Men det er alt sammen grundigt planlagt, fordi det der demokrati skal ikke tage overhånd, og derfor ligger fra et budget de her forsamlinger steder, hvor man er rimelig sikker på, at det ikke vil starte en større folkebevægelse, fordi byerne de er så små. Ved første samling om i København i 1835-36, der gør man alt tænkeligt for at lægge låg på det her fra regeringens side. Altså for eksempel så bliver forhandlingerne ikke umiddelbart offentliggjort, og talerne bliver kun beskrevet indirekte og uden navngivning, så man kan ikke se, hvad man skal holde med. På den måde der forsøger man at holde hele offentlighedsniveauet på meget, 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 meget lavt plan. Og stænderforsamlingerne er altså ikke et, øh, ikke
forsøg på at starte andet end det man burde, og måske ovenikøbet. Altså hvis kongen så endelig kan få et godt råd af de her godsejere, borgere og bønder, som er samlet herinde, så er der jo ikke noget for gjort i det. Men i hvert fald, så er det her, det er den første udgave af Fædrelandet, som er den nationalliberale avis, som udkommer i 1834. Første gang i 1834. Og det er lige omkring det første valg til stænderforsamlingen. Så det er godt planlagt. I den første lederartikel, der bliver der også beskrevet, hvad er så pointen med det her tidsskrift. Og der kommer den her nationalliberale dagsorden ganske godt til udtryk, også i forbindelse med det, der blev sagt under forrige foredrag. Hvad folk er på europæernes udvikling, der gives mægtige og rige individer, der skylder lykken og tilfælde alt, men der gives intet folk, der har hævet sig uden ved egen kraft, ved egen udvikling. At den er deres frihed og sikkerhed, deres velvære og rigdom afhængig. I folkets udvikling finder den gode regering sin støtte og hensigtssvarende foranstaltning af deres garanti. Den er borgen for århundredets fremskridt. Og det vil altså sige, at det man forsøger fra nationalliberale side, lige omkring den her periode, hvor stemmeforsamlingen de bliver etableret, det er helt åbent og ærligt at sige, at det, de er interesseret i, er at få skabt et samarbejde mellem konger og folk, eller i hvert fald give folket en væsentlig del af det her, af den her magt. Fordi det er i folket, at regeringen finder sin støtte. Det her, og det er meget vigtigt, det skal ikke forstås millimeterdemokratisk overhovedet. Og det vender vi også tilbage til. Men det skal forstås på den måde, at folket, ikke som en delt instans, men som en samlet instans, altså med deres kloge folk, med deres bønder, som egentlig tænkte bliver beskrevet som ryggraden i folket og sådan lidt. Og med alle de her individer udgør én organisme og én stemme. Og det er med den støtte, som folk kan give udtryk for, at regeringen kan regere overhovedet. Det her er også et spørgsmål om, helt automatisk ud fra det her, der kommer det naturligvis også til et spørgsmål om, hvad er så det her folk? Og det forsøges besvaret igennem 1840'erne flere gange. Og mest kraftfuldt er Orla Lehmann, manden der på billedet. Kun når vi selv respekterer den grænse, som naturen og historien og retten har anvist os, kun da kan vi vente at respektere os i vores berettigelse inden for denne grænse. Denne grænse, mine herrer, er alder. Men i hvert fald det er en af de første og klareste eksempler på en definition af, hvad er det her folk så? Og hvor er det, at vi kan slå den her streg i sandet og sige, her indenfor, det er os. Det ender jo ganske naturligt i de her meget voldsomme diskussioner, netop fordi at det er væsentligt, hvis man vil skabe folkestyre, må man også have et folk. Det er kun EU-byråkrater, der kan tro på det. Men i hvert fald så er det, der sker, det er, at man altså på et eller andet tidspunkt er nødt til at få det her folk mobiliseret, eller få det til at manifestere sig selv. Fordi det er også nødt til at komme nedefra. Og den her bygning, som er rigtig gode øjne, der kan se, det står Rathaus der. Det er ikke længere en dansk bygning.
Men her, der skete en, der fandt en af de virkelig store manifestationer sted, dansesmanifestationer. Det var her i, det var i den her bygning i Slesvig by, at den slesvigske standerforsamling var til stede. Og det var her, at denne mand, Peter Jørgen Lorentzen, han vedblev at tale dansk. Han rejste sig på et tidspunkt. I øvrigt, så han talte bedre tysk, end han talte dansk. Det skaber en hel masse problemer med hensyn til forståelsen af det nationale. Men i hvert fald, så rejste den her købmand fra Haderslev sig op, og valgte at vedblive at tale dansk, og han blev brugt som det her store nationale symbol efterfølgende. Fordi normalt så talte man tysk i den slesvigske standerforsamling, fordi det var det, alle kunne forstå. Der er en sandsynlighed for, at alle også godt forstod dansk, men samtidig så ligger der alt det her, hele den her forvikling med hensyn til, at det kun bønder, der taler dansk. Så der er også grænser for, hvem der vil sætte sig i, sted, hvor de vil sige, at de kan forstå dansk. Det er også et socialt spørgsmål til afbrudt. Men Peter Jørgen Lorentzen rejser sig altså op under en given sag og begynder at tale dansk i stedet for sammen. Hvis man kigger referatet igennem, så er det ikke helt så fantastisk og floromvundet, og ikke helt så præget af intens kamp og demonstration. Der er egentlig mest præget af forvirring. Fordi det der sker, det er, at Peter Jørgen Lorentzen, han snakker, siger noget blandt, og hvorefter, at sekretæren, han bliver tvivl om, han skal nedfælde, og i givet fald på dansk, altså skal han nedfælde på tysk, så, og hvem skal så oversætte det, før det bliver rigtigt, eller skal han bare skrive, han vedblev at tale dansk, eller hvad skal han skrive? Og der begynder faktisk sådan en hel diskussion omkring forretningsordenen og sådan nogle ting omkring, hvad gør man så? Og sekretæren, en af de mere sådan, venligsindede sekretærer, gør Peter Jørgen Lorentzen opmærksom på, at han tror nok, han har fanget, hvad han har sagt. Men om han ikke vil gentage, hvilke andre de så siger, det skal han absolut overhovedet ikke, fordi han er nødt til at tale tysk, hvis det ikke stemmer for. Og på den måde så skaber hele den her forvirring til sidst et spørgsmål om danskhedens mobilisering i Slesvig. Og i øvrigt så i referatet står der altså bare, han talte dansk. Han talte i det danske sprog. Han vedblev at tale dansk. Så vi ved ikke helt præcis, hvad det er. Men i hvert fald så blev det gjort til noget ganske særligt. Den nationale manifestation havde også et andet udtryk. Og det ser vi for eksempel her. Det her er et billede fra en skrat. en skrat på Roskilde Fjord. Og de af os, der har været på Roskilde Fjord, vil måske mene, at det måske er lige i overkant. Men ikke desto mindre, så begynder der i malerkunsten også hele den her nationalromantiske tendens, som man altså ikke skal underkende i forfatningsmæssigt perspektiv, fordi det er ved de her billeder, at folk begynder at få en opfattelse af, hvad er Danmark, hvad er det vi kalder dansk og så videre, og hvor Vejstalen Vejle, fordi de er der har været der, for mennesker til at udbryde ting som, hvad skal vi så med Schweiz og Norge, når vi har et rejsdag? det hele skal være fantastisk majestætisk. Og man skal ikke se det her nødvendigvis som løgn, fordi de her mennesker, Lundby i det her tilfælde, som har malet det her, har jo ikke været interesseret i bare at propagandere, fordi altså, han må have haft en sag. Man propaganderer ikke bare for at propagandere, men han må have haft en sag i alt det her. Og det er altså et spørgsmål om, at man som kunstner begynder at fortolke på noget så håndgribeligt som naturen. Ikke? Og gå i dialog med det.
De bliver kritiseret af mange af deres, af deres lærermester, sådan en som Eckersberg for eksempel, hvilket er lidt pudsigt, eftersom han gør det samme. Men, men i hvert fald bliver de bliver kritiseret med det her, det er altså en måde at få det rigtige Danmark frem. Altså sådan som maleren siger. Der sker også hele den her intellektuelle bevægelse, som højskolen er. Altså man forsøger at skabe, Grundtvig forsøger at skabe grobund for den folkelige dannelse. Og det er også et spørgsmål om grænsen. Det er ikke bare et spørgsmål om at være demokratisk forberedt, altså til når folket skal til at støtte regeringen, til når folket tager styrelsen. Det er også et spørgsmål om, hvor er det, den her grænse ligger henne. Og det er lidt af Brødring Højskole et eksempel på, eftersom den lå syd for kongegrænsen. Altså det her det er også et forsøg på at forklare sjælsvigerne, at de altså er danskere. Man vil jo også kunne finde, at er der noget, der er ufatteligt, er malet ufatteligt få gange, i forhold til, hvor stor en betydning, at den spiller af de her nationalromantikere, så er det floden Ejderen. Ejderen er hele den her grænse, det er det, der kæmpes om, det er det store nationale symbol. Det skal ikke males. Og grunden til det er, at det giver ikke nogen mening. Det, man skal male, er den danske natur, det vil sige det, der er ubestridt dansk, det vil sige det, der er i kongeriget i Danmark. Og grunden til det er, at slægtsmænd skal jo ikke begynde at blive stolte af deres egen natur. De skal være stolte over, at de er danskere, og de skal forstå, at det er der, deres tilknytningsforhold er. Det ser man alle steder. Altså det er ikke så meget grænseland, men i virkeligheden bliver malet. Det kommer til grundloven i 1849. Det her billede er malet ganske kort inden 1864 og forklarer i sig selv egentlig ganske godt, hvorfor at vi ikke herhjemme har sådan noget som Founding Fathers. Fordi det var alle de her mennesker, eller mange af dem i hvert fald, som også stod i spidsen for nederlaget i 1864. Og det var der ikke nogen grund til at, det var der på en eller anden måde ikke rigtig nogen grund til at mindes. Men altså i den manifestation, som grundloven var, det var en del af den samme, det var en del af den samme tanke, som også 1864 var. Fordi det er ikke bare nok at skabe nogle juridiske rammer for hvad folket er. Det er også nødvendigt at skabe nogle territoriale rammer. Fordi hvem er det her folk, som jeg også har nævnt? Det der skete med den her forfatning var, at man lavede det, man bedst kan beskrive som en blandet styreform. Og det var, at der kongen vedblev at være konge og fik nogle det man juridisk sprog kalder prerogativer, altså sådan noget som veto over veto i lovgivningssager, og han kunne udpege regeringen og så videre. Folketinget og landsting var begge to formet, var begge to skabt ved almindelig og lige valgret, naturligvis på undtagelse af de her 5, 6 eller 7 F'er, alt efter hvad man der er nogen, der er mere relevant at få med end andre grupper. Men det var de her to kammer, som altså skulle forme dansk lovgivning. Det var først noget var først lov, når det var kommet igennem den begge to. Og det er man nødt til at se på den måde. Der er det blevet overvurderet betydningen af, at også landstinget var valgt ved almindelig valgret, er blevet kraftigt overvurderet, vil jeg sige. Fordi det handler umiddelbart omkring, hvad formen var. Og formen var det, som man kendte fra det britiske forfatningssystem, og som man havde formet den franske forfatning efter, og som Napoleon var kommet videre ud. Det
det var, at man havde et monarkisk element, et aristokratisk element og et demokratisk element. Og det er en tanke, der går helt tilbage til Polybios, den græske historiker, om at først når alle de dele af folket er samlet i det samme styre, så har man et stabilt styre. Og det vil sige, at det her det er ikke et spørgsmål om, om demokrati. Det er ikke det, man forsøger at, skabe. Det, man forsøger at skabe, er netop et styre, hvor du både har de spontane folkestemninger, den konservative, som beroligende element, som kan dæmpe de her folkestemninger, og så kongen, som er ham, der aldrig er på valg, men som netop i det har en fordelagtig position, fordi han så vil kunne sætte sig i almenvældens sted. Altså når der er partiskærmysler i de her to kammer, så vil kongen kunne sige, jamen hvad er det her, det finder jeg for godt på hele landets vej. Fordi han er uafhængig. Og det er en meget vigtig pointe i den her forbindelse. Også en meget vigtig ting, når man tænker på, at det kun er mænd, der har stemmeret, og kun mænd med egen husstand. Og det er netop det her med, at man er nødt til at være økonomisk uafhængig. Det nytter ikke noget, at man får penge fra det offentlige, og så er med til at forme rammerne for det offentlige ved at stemme. Og det er altså sådan, tanken er. Man kan ikke sætte dem, der er bundet af økonomiske afhængighedsforhold eller andre afhængighedsforhold, til at styre. Og der finder vi også en forklaring på sådan noget, som er, at kvinder ikke kan valge, fordi kvinder kunne ikke eje jord, og kvinder kunne ikke eje noget, uden at have en værve. Og derfor det er faktisk ikke det, man hiver frem hele vejen igennem. Der er enormt mange, der egentlig er enige om, at ideelt set, så burde kvinder egentlig få valgret. Og så kan man tage mig imod det, fordi at de ikke har egen noget, så derfor er de økonomisk afhængige. Men man ændrer så heller ikke det der med, at de er økonomisk afhængige. Det gør man kun hen ad vejen. Og sådan på den måde, der er alle de der to ting, der er knyttet sammen. Spørgsmålet er så, om i alt det her, om projektet så var lykkedes for de nationale. Og det man kan sige, der var kommet ud af det, det var, at man havde fået frihedsrettigheder, altså trykkefrihed og religionsfrihed og så videre. Der var blevet etableret et folkevalgt parlament, og samtidig så havde man også fået ministeransvar. Det vil altså sige, at hvis kongens regering gjorde, og det er altså juridisk, det her. Altså, hvis kongens regering gjorde noget, som var dårlig embedsførelse, så kunne de slæves for retten, så kunne de slæves for rigsretten. Og det vil sige, at parlamentet havde en kontrollerende funktion. Men det er også meget vigtigt at huske, at det her det er ikke et spørgsmål om politisk ansvar. Det her det er et spørgsmål om juridisk ansvar, det vil sige, det er, hvis ministeren bliver overtrådt loven. Omfanget det var kongeriget Danmark, som vi blev konge under. Og den blev kaldt Danmarks Riges Grundlov. Så er spørgsmålet så her, det her projekt var lykkedes. For at kunne forklare det, så er man nødt til at være klar over, at grundloven den blev vedtaget på et tidspunkt, da det meste af Jylland var besat. Treårskrigen var ikke vendt endnu. Og det vil sige, at der er altså intense kampe i hele det danske monarki, og man har ikke nogen anelse om, hvordan det her vil ende. En måned og en dag efter, der vinder man slaget ved Fredericia. Og det er jo sådan noget, der har været tidligere holdt stadigvæk. Det gør, at hele Treårskrigen den vinder. Man får styr på de slesvig-holstenske oprør, og til sidst får dem slået endegyldigt ved Isted i juni 1850, året efter.
Og så begynder diskussionerne med stormagterne, hvordan skal vi så få styr på alt det her? Og man kan sige, altså hvad det, de nationalliberale havde netop været politisk toneangivende og politisk dominerende. Og derfor der kunne man måske forestille sig, at det var dem, der fik lov til at bestemme. Men sådan gik det ikke. Stormagterne var i udgangspunktet meget lidt interesseret i andet end at holde ro. I udgangspunktet så er det sådan, at briterne, som er en nation af tradition er en nation af krammere, er kun tilfreds, når handel går godt. Og russerne, som bare på definition er et meget stort land, som er ledet af meget, meget få mennesker, hvor der er mange, der har det dårligt, er bange for uro. Og det vil sige, at der skulle faktisk ikke rigtig ske noget. Staten den blev ved med at være sådan her. Det vil sige, altså en grænse ved Elben. Og man skulle, død og pine, have det her til at fungere. Og det vil altså sige, at hvor man har et folk, som har en grænse, en sindedagsgrænse, et eller andet sted her omkring, det er meget, meget svært. Altså fordi den sproglige grænse kan ikke overføres direkte til sindedagsgrænsen, hvilket også er meget, meget væsentligt at huske. Men et eller andet sted her går delingen af folket, og det vil sige, at den nationale bevægelse, hvis de nationalliberale bevægelser, de virkelig fik tag politisk i hele staten, altså, så ville der blive borgerkrig igen. Og det var der ikke nogen, der var interesseret i, og det vil sige, at man er nødt til at fokusere på det ene, som samler. Det er også ganske glimrende vist her, det er ham og Tom. Det er kongen. Kongen er ham, som forener riget. Og det vil sige, at de næste 14 år, der forsøger man igennem flere forfatningsmæssige projekter at få lagt så meget magt op på regeringsniveau som overhovedet muligt, fordi det er dem, der samler. Og det vil sige, at lige pludselig, så står man i en situation, hvor det her folkevalgte parlament får stadigvæk færre beføjelser. Og det vil sige, at der egentlig sker en eller anden form for reaktion i ikke enevældig retning, men i hvert fald som kraftigt styrker kongemagten i den her blandede forfatning. Men altså, bare projektet lykkedes, når man kigger på alle de her ting, så svarede han næsten. Fordi man havde ikke fået grænsen ved Ejder. Og det vil sige, og det er altså også meget, meget vigtigt at huske, at Danmarks Riges Grundlov, som den stadigvæk hedder, er navngivet, da man stadigvæk troede, at grænsen ville gå ved Ejder. Danmarks Rige var de nationalliberales term for Danmark og Slesvig samlet. Og det vil sige, at det her, det forbliver et håb. Det bliver grundloven forbliver et håb om at forene Slesvig og Danmark. Den her satiretegning er et humoristisk, sikkert også frustreret billede på, hvordan Peter Christian Skovgaard, den kendte landskabsmaler, han så hele staten. Og det man kan se er, at det her er evigt symbol for den europæiske nødvendighed. Det viser ligesom en eller anden form for autoritet med hat. Men det er ikke rigtig noget, man kan se. Altså, det er bare noget, alle politikere de trækker i retning af. Al argumentation for de nye forfatningsmæssige elementer, de bliver hele tiden argumenteret med, at det kræver at bruge. Det kræver at bruge. P.C. Skovgaard så det her på, var, at det var Danmark, der ligesom trak læsset,
Her sidder Holsten, som har fuldstændig kontrol over, hvor det er, man kører hen, og hvad der skal ske. Slesvig sidder her og er bare nødt til at følge med. Og det samme er Lamborg, som er fuldstændig uden betydning. Og bare et element, der hækker sig på. Men det viser altså, hvordan de nationalliberale så de her forfatningsmæssige projekter, og det er heller ikke helt forkert. I hver eneste væsentlig diskussion, når man forsøgte at lave de her fælles forfatninger, så gik Holsten imod. Det vil sige, at hele staten kunne aldrig komme til at fungere. Det her var et forsøg på altså at skabe en mentalitet, hvor at man kunne være tyskere og danskere i samme stat, men delingen af befolkningen var altså allerede på det her tidspunkt for stærk. Den mentalitet, der var, det var, at man var enten tysker eller dansker, hvor grænsen så endte. Som sagt, så kunne P.T. Skovgaard også anvende med at male satiretegninger, og det er bare for ligesom, at understrege det. Endnu en gang et helt fantastisk billede af dansk natur. Det er lige nord for Vejle. Vejen ligger faktisk stadigvæk. Det man skal huske er, at den her vej blev i samme tid beskrevet som livsfarlig at befinde sig på. Men det er ikke rigtig sådan, det ser ud. Altså, de der køer, der, de ser lidt fint. De trækker den der pære op og sådan ting. Der er ikke sådan nogle udbredte problemer i det der. Men hold kæft, hvad det var æstetisk. Og der er meget små bløn hernede også. Og det her, det understreger, og det var noget af det, jeg prøvede at sige i mit spørgsmål til Uwe Korsgaard, jeg ved ikke, hvordan det kom frem, men i hvert fald, at det her, det havde altså en virkelig folkelig opbakning. Det her, det var, hvad litteraturhistorikeren N.L. Højen, han sagde om det, der var sket med efter den nationalromantiske bevægelse, den var begyndt i malerkunsten. Det der oppe på galleriet hænger virkelig gode billeder af ældre kunstnere, underforstået ikke nationalromantikere. Og så længe disse billeder var hovedsagen i galleriet, så længe de danske kunstneres billeder var færre, og ikke bare nogen videre deltagelse, blev galleriet så temmelig tåleligt besøgt for. Men fra det øjeblik, at der i den danske afdeling på billeder frem, som taler om folkelivet og om begejstrende dåd i folket, blev den danske afdeling så stærkt besøgt, at gulvet vidnede om, at besøget galt dette sted og ikke de gamle malere. N.L. Højen, som ellers sad og beskæftigede sig med litteratur og kunst, har altså rendt rundt og kigget på gulvene, hvor meget det var skidt ned de forskellige steder, og har altså, klar evidens for, at den danske afdeling altså blev besøgt enormt meget, da der først kom de her folkelige billeder. Og det var også en stærk, en rigtig, rigtig stærk tendens i folket. Det kan godt være, at jeg kommer til at gå lidt over tid, men altså det må jeg sådan lige, så kommer vi så til det frygtelige. Fordi Slesvig Holsteins problem var jo så også virkelig et problem. Man havde forsøgt at få det til at fungere af forfatningsmæssig vej, men uden at det lykkedes. Og Holsteinernes krav var sådan noget med, at hvis vi gør det på sådan en måde, at Holstein og Lavnborg, så underforstået de tyskseende herskømmer, de får mere magt i fællesparlamentet, end Danmark og Slesvig gør, så vil vi gerne gå med til. Og det kan man sige, det var alt andet lige absolut overhovedet ikke på nogen som helst måde rimeligt. Så hvad er det med, altså fordi det var kun en brøkdel af befolkningen, det må have været en fjerdedel af befolkningen, eller den her stil. Men i hvert fald, det man altså står med inden 1864, er noget, der bare ikke har kunnet lykkes. Og det understreger ganske glimrende af Lord Palmerston, den britiske premierminister.
At der er kun tre mennesker, der forstår det slags forholdsvis som problem. Den første er hertugen August Brian Løde. Den anden er en tysk professor, men det er sindssygt af det. Og den tredje er mig. Ja. Det her, det var noget, man havde rodet så længe med, at nu var der altså ikke rigtig nogen, der altså der var ikke rigtig nogen, der kunne finde løsningen længere. Og det, det man endte med at gøre, var at lave novemberforfatningen, som flyttede Danmark tættere til Slesvig, end det gjorde flyttede Slesvig tættere til Danmark, end det gjorde Holsten og Lamborg. Og derfor der var hele staten ikke længere et faktum, og det vil sige, at man havde overtrådt de internationale konventioner, og der blev krig. Der udkom en god bog af Rasmus Flemberg omkring det her emne, hvor pointen er, at de var ikke dumme, der var ikke andre gør. Han var tosset, men han som underskrev novemberforfatningen var det. Der var simpelthen ikke andre gør. Han havde siddet siden 57, og der var simpelthen ikke nogen løsning. Det Halv mener, at kan ske i det her øjeblik, at der kommer krig, det er, at hvis at krigen kommer, så kan man også få skabt en konference, hvor man kan få Slesvig delt. Og det vil sige, at man kan få løst de her problemer, og det vil sige, skabt sig af med Holsten, det er netop af den årsag, at ellers bliver det ved med at blokere. Det vil sige, at den tyske nationalliberale bevægelse var altså så stærk og var udtryk for så stærk en solidaritet, at det hele at krig var den eneste mulighed. Og så nemt det. Og Danmark afslog altså Slesvig og Holsten, og vi kan godt lide det på lidt. Det er indtalt til alt det her. Det ser meget tragisk ud, det er på min også. Det der skete efterfølgende, det var, at man nu havde et værre forfatningsmæssigt rod, fordi alle de her elementer, alle de her forskellige forfatningsordninger og sådan nogle ting, som hvor nogle af dem inkluderede hertugdømmer og andre ikke gjorde, de stod i sådan en stor blanding. Og det vil sige, at man var nødt til at diskutere, hvordan man løste det. Ham, der vandt diskussionen, kan man sige, er Esborg. Og det, der blev resultatet af den efterfølgende diskussion, var at bønder og godsejere fandt sammen om at styrke godsejernes repræsentation i landstinget. Og grunden til det, det var, at var der noget, at de to grupper kunne blive enige om, det var absolut ikke meget, men var der noget, de to grupper kunne blive enige om, så var det, at de havde de nationale moraler. Og havde er virkelig, det er måske også et vildt ord. Der var en væsentlig afsky, og man kan se i debatterne det her direkte modsætningsforhold, der er omkring de her lærte akademikere og så de helt almindelige mennesker, at de har virkelig en stor foragt for de her nationale moraler. Der bliver lavet sådan en helt den offentlige debat i den her periode af et spørgsmål om at forsøge at forklare, at dem, der er væsentlige i Danmark, det er jordbrugere. Det er dem man lever af, og det er ikke dem, de er ikke bare nasser på andre, altså ved at modtage offentlig løn og sådan noget, men det er dem, der skaber værdien. Og det er det, at bønder og godsejere, de kan finde sammen. Og når så man får lavet den her forfatning, så har bønder og husmænd, de har flertal i Folketinget. Og landstinget, det bliver så mere og mere domineret af godsejere, og dermed højere, det konservative parti. Den tanke, man skal forestille sig, der ligger i det her, det er altså et oprør fra
fra landdistrikterne angående de nationalliberale. Fordi de har ført landet i seng. Samtidig så er det, der er sket, det er også, at i slutningen af 50'erne begynder der også en helt dansk bevægelse, en meget, meget stærk dansk bevægelse, som ikke er ledt af akademikere, men som er ledt af bønderne, som har gået på højskole og alle de her ting, og derfor begynder at skabe en national identitet i sig selv. Den her modsætning, den skaber så, alliancen holder 3-4 år, og så bliver de sure på hinanden på det ene område, hvor at de ikke kan blive enige. Og det er, at festevæsenet, det eksisterer stadigvæk. Det betyder ikke noget. Ikke sådan reelt, men det er rigtig, rigtig godt til som symbol at få bønderne til at huske, at deres bedste forældre har fortalt om, hvordan at bønderne tidligere reddet træhesten og blev kastet i hundehullet, og alle de her forfærdelige ting, som herremænd satte dem til. Og det vil sige, at der opstår et modsætningsforhold mellem Folketinget og Landstinget, som den her ganske godt udtryk for, den her vigtighedstegn. Hvor den almueklædte står herover, der står Folketinget på hatten, og så står der det førende på hans meget store næve. Underforstået at Folketinget er der, hvor at magten bør være, mener han, fordi det er der, at den umiddelbare folkestemning kommer til udtryk. Og så herover så står rigmanden og spørger om landstinget så bare skal overses, og i midten der står regeringen, der ikke kan få noget som helst til at virke. Fordi så længe de to ting ikke kan blive enige, altså, så er der ikke så meget godt. Løsningen, det må man sige der, en løsning kommer fra den her mand. Det er Henning Madsen, som er et lysende talent på den juridiske himmel, og han skriver han gør i den her forbindelse opmærksom på, hvordan at han mener, at forfatningen skal forstås. Og han er jo altså nogle gange juraprofessor, så derfor hans ord kan ikke bare smides væk, men hans tolkning er, at enheden er en pligt for de her to ting, som altså skal udtrykke den samlede folkestemning. Og når de ikke kan blive enige, så kan kongen bruge det her, den her paragraf, så det er et spørgsmål til, at kongen og rigsdagen ikke er samlet, hvis det er foreløbig lov, at lovgivet er skrevet med grundloven, og altså kan forelægges den følgende rigsdag. Og så begynder man at til sidst, da intensiteten bliver stærk nok, så begynder man også at udgive finansloven på den måde. Og det er jo fordi, at det man skal huske i tokammersystemet, navnlig i tokammersystemet, hvor de to ting er forskellige andet, der er det meget, meget svært at blive, finansloven skal jo vedtages, ellers så er der ikke nogen stat. Og det vil sige, altså, det vil sige, at det bliver betragtet som en nødvendighed. Og det, man skal se kongen som i alt det her, det er ganske personligt i virkeligheden. Altså, at kongen er ham, som på baggrund af sin rolle kan sætte sig ud over alle de her skamysler. For det første skal han lov til at bestemme, hvem der er regering, og for det andet også kan forsøge at få samlet, hvis tingene ikke kan. Og Venstres modargument findes i 1866-grundlovens 49. For ingen finansloven er vedtaget, må skatterne ej opkræves. Ingen udgift må afholdes, så det kan hjemme i finansloven eller en tillægsbevisning. Og det diskussionen altså gik på, det var, kunne man tilsidesætte de fuldt umiddelbare folkerepræsentanter i den her forbindelse, og kunne man stole på, at kongen ville folk det bedste. Hele diskussionen gik på, at man var nødt til at få et militær, som var pålideligt.
Og det og hvad det, og der er lige hele diskussioner omkring hvad det, sådan noget som Københavns befæstning. Og det vil sige, at det, som man skal, det man skal se her, er også et spørgsmål om, jamen altså, hvad er almen vælde? Hvordan kan man, altså hvad er bare evet, at det er i folkets interesse? I det her tilfælde, der er det entydigt ment højere i folkets interesse, at landet kan forsvares. Mens at venstre, altså hvad det ikke... Venstre betragtede det også som noget, der skulle være væsentligt, at folkeånden også skulle inkluderes i militæret. At militæret ikke bare var ud fra strategiske overvejelser, f.eks. Københavns befæstning, men at man skulle skabe et danevirke i hver mands hjerte. Og det vil sige, at den her tabte fæstningsfolk, at den måtte man opbygge ved, at folket følte sig. Militært begejstring. Altså, sådan var reddet til at gribe til våben. Som umiddelbart symbol på denne her politik, der står stadigvæk Sherlock Lund Ford, som var bygget i der i 80'erne med bevillinger fra en provisorisk finanslov. Lidt længere ud mod vest, der står Garde Højfortet, som har en helt som er en del af samme historie, men som har bygget det helt andet bevillinger af en helt anden karat, nemlig med frivillig indsamling. Der har man altså fået rejst et helt fort. Og der skal man altså også forstå det på den måde, at det har jo altså det har været noget, der kunne vække befolkningen. Men spørgsmålet var bare, om det var nationens sikkerhed, eller om det var folkestyret, der i den her forbindelse var topprioritet. Sådan kan man godt se det fra venstres så kan man egentlig se det lidt fra begge synsvinkler. Altså hvor meget det betød, at den almindelige folkerepræsentant fik noget at skulle have sagt i det her, som var så entydigt i nationens interesse. Det kulminerer med det eneste politiske attentat i Danmarks historie. Den her splid imellem de her to ting, det fører til en kraftig modsætning imellem forskellige grupper af befolkningen, og en meget høj grad af had mellem forskellige grupper. Og i det lange løb, der ender det med, at det bliver godsejerne, der taber. I midten af 80'erne, mener jeg, at kunne dokumentere, der begynder aristokrat at blive et skældsord. Dermed er godsejeren ovenikøbet sådan umiddelbart på baggrund af sin arv og så videre diskvalificeret fra offentlig embede. Og man kan se det i litteraturen, og man kan se det i mange andre steder. Det er på det her tidspunkt, at Herman Bang, han skriver håbløse slægter. Og det er i den periode, lidt senere i perioden, at Gustav Wied, han skriver slægten omkring, hvordan godsejere i udgangspunktet er degenereret, og lever over evne. De er konstant berusede, og sådan i det hele taget ikke udpræget grad en gavn for samfundet. Det her billede er fra Klodsands satirblad fra 1902, hvor at den del af billedet, hvor vi fortæller sig selv, han har ramt også. Den død sig deroppe. Det der står i en grund, det er, at godsejeren, han glad og overrasket siger, denne gang fik jeg den, Anders.
hvor til tjeneren siger, ja her, de flyver jo samtidig ind i. Underforstået, at noget så elitært, og noget så noget af den grad, der går sig af privilegium, som at gå på jagt, det kan de ikke engang finde ud af. Det er endelig i en frustreret position, hvor de går højere hele tiden de er tilbage i løbet af de sidste år, sådan i 1890'erne. Det her det er en, og det gør jo også, at man kan se det pussy, at de konservative propaganda i aviser osv., den er faktisk i langt højere grad nysgerrig. Og sådan, altså bruger fikse ting, jo. Altså der er en sort hånd, eller noget det. Hvor det ikke bare er tekst, men hvor det er sådan sat smart op med typografi og alt sådan. Og det er jo, kan man sige, det er pudsigt, men det er netop fordi, at de er virkelig defensive på det tidspunkt, så de er nødt til at bruge alle midler. Og det, der står her, det er, når alle højre mænd stemmer, så er der jo sket. Og shit. Og det gjorde han ikke. Det er det store højrenederne i 1895, efter det store forlig i 1894, hvor de moderate venstrefolk og højre er gået sammen om at forsøge at få skabt ordentlige tilstande efter det provisoriske finanslov. Så taber højre og de moderate sammen i 95, og det betyder, at de mere radikale venstrefolk og socialdemokratiet, som kommer til at præge dagsordenen. Det kan man også se ved, at det er på det her tidspunkt, at husmandsbevægelsen bliver stærk, og det er på det her tidspunkt, at arbejderbevægelsen også bliver stærk. Så det bliver altså, bunden begynder også sådan langsomt at blive set som privilegeret, sådan noget tilbagelænet og forspist herre. Og altså, at det er helt små i samfundet, husmænd og arbejder og landarbejder og sådan noget, som kommer til at sætte dagsordenen. I 1901 føler kongen sig nødsaget til at udpege en venstreregering, det er faktisk meget interessant, der bliver diskuteret på statsrådet om man skal foranstalte, om man fra den nye venstreregerings side skal foranstalte et folketog til kongen for at sige tak, eller om man bare skal acceptere det, som det var jo vores ret, fordi vi havde flertal i folketinget. Og det vil sige, at der er altså den her dikotomi omkring kongens rolle stadigvæk, om kongen spiller en samlende og politisk rolle i det her samfund, eller om også magten for kongen skal rykkes over, langsomt skal rykkes over i folketinget. Regeringen bliver sniløbet, fordi folket samler sig automatisk og går automatisk, det er ikke hvordan det. De samler sig og marcherer uden deres uden venstreførende til kongen og siger mange tak for parlamentarismens indførelse. De følgende år, det går så lidt i slag, man forsøger at få skabt en eller anden form for reformdagsorden, men det lykkes også med mere sådan moderate og samarbejdsvillige højrefolk at få et flertal i stand også i landstinget, sådan at regeringen, venstreregeringen, kan lede. Men i sidste instans, så mister højre også flertallet i landstinget, og der bliver altså lavet en ny grundlov. Det her billede er sådan tit blevet set som den der store forbrødring, fordi der står repræsentanter fra alle partier. Altså der står, Sale hedder, så står der, altså han er radikal, og så står der moderate venstrefolk her, så står der står nogle højre folk rundt omkring os og sådan noget. Og det vil sige, at alle har altså samlet sig og stemt for den her nye demokratiske grundlov. Det man dog skal sige, det er, at det er altså et spørgsmål om, at højre har forsøgt helt ind til sidst
og få gennemført privilegeret valgret, eller opretholdt en eller anden form for privilegeret valgret. Og det vil sige en forståelse af, at dem, der har dem, der udgør et mindretal, men som er lederne, eller står i en privilegeret situation, de er fuldt så meget en del af folket, som dem, der udgør flertal. Men de bliver ikke hørt så meget, hvis det kun er flertal, der bliver hørt. Og det er ud fra den, tanke, altså. Men til sidst, der er der ikke noget flertal, og den konservative leder bliver nødt til at stille sig og sige, at der er ikke, hvis at vi bliver nødt til at stemme for et ændret landsting og et demokratisk landsting, så må vi bare håbe på, at folk er sådan. Og det er det sidste ord, det kan man ikke sige, at udelt begejstring for, for grundloven. Grundloven giver også kvinder valgret og tjenestefolk også. Og man kan se blandt andet på det stemmetal, som de konservative får, altså som jo er virkelig, virkelig rettet for, at det her med, at tjenestefolk også fik stemmeret, det kom til at påvirke deres stemmetal helt vildt. Men det gør det ikke. Der er åbenbart mange, ligesom Laura og Ambassador, det viser sig faktisk, at det påvirker ikke ud fra, at tjenestefolk de får valgret. Og hvad er det, kvinderne, de går også til kongen og siger tak for at have fået kvindelig valgret, hvortil at kongen han siger, at ja, det er også alt sammen meget fint, men vi skal huske, at jeres primære forpligtelse er i hjemmet. Han har virkelig sat sig på tanken. Ja, og derfor vil jeg beslutte, og jeg tror, at det er en lille smule. Nu er landstinget ikke længere som sådan en modstander. Man har accepteret den almindelige valgret som udgangspunkt for folkestyret. Og det vil sige, at nu er der kun det tilbage at diskutere kongens rolle. Og det bliver gjort sådan for alvor sidste gang i 1920, hvor kongen han afsætter, altså kongen kommer op og slås angående genforeningen om flensborgerskab, ikke indlemmet, selvom at de har stemt imod dansk tilknytning. Og det kommer han op og slås med Sahle om, fordi Sahle mener, at folkeafstemningen skal respekteres, mens kongen han mener, at der kan være Han mener, at der kan have været andre ting i klemme, og i øvrigt så mener han også, at folket, det danske folk, er imod Sahles linje. Og så begynder det at blive interessant, fordi så er det faktisk, at kongen, og det er også sådan, at højre, eller det konservative og venstre ser at kongen griber ind ved at afsætte Sahle. Det siges, at Sahle skal have sagt, at hvis kongen er utilfreds med sin regering, så kan han jo fyre mig, hvilket nok mest formentlig som retorik, eller hvad det er, sådan to kongen. Men i hvert fald, så afsætter kongen Sahle. Og det er altså den sidste gang, hvor der virkelig kommer sådan et rigtig klart og aktivt politisk statement fra tronen af. Og diskussionen bliver faktisk ikke så voldsomt langt. Man kan måske se det ud af sådan diskursen i de forskellige blade, at Socialdemokraterne skriver kongen på statsdokument, så den konservative nationaltidende skriver ministeriet mod det er langt mindre slagkraft, kan man sige. Nationaltidens. Men der er stadigvæk en kamp om, hvorvidt kongen har ret til det her, eller hvorvidt han ikke har. Og argumentet det ligger i, at det kongen kan gøre ved, at det er ham, der udpeger og afskeder sin regering, det er, at han kan
i forbindelse med sådan en regeringsindsats, som er kommet til i 1918, og som er kommet til på en dagsorden, der handlede meget om første verdenskrig og rationeringer og sådan nogle ting, at kongen da kan afskede sådan en regering og få udskrevet nyvalg, altså indsætte et forretningsministerium og udskrevet nyvalg, sådan at man i en væsentlig dagsorden, under en væsentlig dagsorden, det er Flensborgs indlæmmelse, at man der kan få lavet det her nyvalg, og det vil sige, få et nyt udtryk for folkestemning. Og det viser sig jo sådan set egentlig også, at det bliver en venstreregering efterfølgende. Grænsen den ligger fast, men det skaber stadigvæk et sidste forsøg på at det legitimere nogle af de gamle institutioner. Og først herefter kan man sådan for alvor sige, at magten i højere og højere og højere grad kommer til at ligge meget entydigt i Folketinget. Og det vil sige, at det er folkesuveræniteten, som er udgangspunktet, og ikke de her forskellige, institutioner, gamle eller nye, som sammen skal forsøge at nå frem til det fælles. Og jeg tror, det er det, jeg vil starte. Ja.